Goddag og velkommen til lodtrækningen af vinderen af de 10.000 kroner fra Smykkehuset Nordahl Andersen. Inden vi kårer vinderen, som man kan finde herovre i vores lille kasse med alle de sedler, som I har indleveret, så vil jeg lige vise jer nogle af de smykker, der bliver udloddet. Sirsbøl, hvor I kan gå ind og vælge nogle af de forskellige smykker, den der vinder her lige om lidt. Så har vi Joan Linor, hvor I kan se nogle af vores nyheder her. Så har vi Nordahl Jewelry. Så har vi Son of Noah. Og der er lige et par nyheder her. Og det er her, vi trækker vinderen lige med. Så har vi også Noah Kids Jewelry. Vi har også nogle barndåbsartikler. Og vores nye Heider Heinzendorf. Nu har jeg vist vist nok smykker, så lad os gå ned og se, om vi kan finde en, der kan vinde. Det er altså godt ned i bunken. Så tager vi den her. Vinderen i dag er Anne-Sophie Skov Skjødt, og hun har været i Torvs Smykker og Ure, og får direkte besked her om et kort øjeblik. Rigtig stort tillykke til dig, Anne-Sophie Skov.